Er du også på vej til at starte din egen virksomhed, men ved ikke helt, hvor du skal tage fat? Så er du ikke alene. At tage fat og tage det første skridt, det er altid det sværeste. Men vi ved, hvor udfordrende det kan være at komme i gang. Når du tager det første skridt, giver vi dig adgang til ekspertviden, rådgivning og ressourcer. Uanset om du har brug for hjælp til forretningsplanen, markedsføring eller finansiering, er vi der for at guide dig igennem det hele. Vi tror på, at din idé kan ændre verden, og vi er her for at hjælpe dig med at realisere den. Tag første skridt, så hjælper vi med det næste.